Hej, min navn er Kenny. Jeg er 19 år gammel, og jeg elsker radio. Det jeg elsker med radio, det er blandt andet musikken, deres radiostudier og deres værter. Jeg følger meget med i playlisterne på danske og tyske radiokanaler. Jeg følger meget med i deres playlister, ja. Hvor de snakker i radio, det er lidt kedeligt. Jeg hører det stadigvæk, men jeg vil hellere høre musik i radioen. Musik er jo livet, som man siger. Det var over 2009. Og der hørte jeg altid Nova i bilen. Og siden jeg hørte Nova, har jeg altid interesseret mig for musik. Lidt mærkeligt en måde at sige det på, men det er sådan, det i hvert fald har været indtil videre. Lige nu lytter jeg til Pop FM, P4 og en tysk radiokanal, der hedder NDR. Jeg har været ude på besøg P3, Pop FM, SLR og Radio Globus. Jeg har også min eget radiostudie derhjemme, hvor jeg laver radio for sjov og prøver at lære at gøre det ordentligt. Der pladede jeg min tidligere bosted, hvor jeg boede før. Og der har jeg så pladet så meget, så jeg fik min drøm opfyldt gennem noget, der hedder Ønskebrænden-drømmebanken. Der har jeg en mixerpult, en mikrofon og computer. Min radiokanal, som jeg kalder den for sjov, den hedder Radio Vestland. Men nej, I kan ikke lytte til den, fordi jeg kun gør det for sjov. Der finder jeg bare musikken, og så starter jeg showet. Og første nummer i timen, det er Chris Weir med Vibing Home for Christmas, som jeg kommer til. Man kan godt lide at være vært og finde musik til kanalen. Der spiller jeg 60'er, 70'er, 80'er, 90'er og 0'er og dansk og tysk. Og jul selvfølgelig også, juletiden. Så vil jeg helst sige, at jeg er musikchef hos DR P3, P4 og P5, for at selv at prøve med musikchef. Jeg ved ikke så meget om det, men det er i hvert fald mit drømmejob.